flætning. I over mit år. Ej, Luna. Nej, Luna, det lader du bare lige være med det der. Det er godt. Godnat. Godmorgen. Godnat. Godmorgen. Godnat. Godmorgen. Godnat. Jeg er hvid. Godmorgen. Godnat. Godmorgen. Så mine læber. Okay, guys, prøv at se min flætning. Jeg ved ikke, om man kan se den. Det var bare sådan lidt min kunde. Ja, jeg har lige lavet en flætning på mig. Mig på hende og mig. Hvordan bruger man dem her? Ja. Måske skal det være 2 med. Den er pæn. Så man skal kaste den, og så skal det andre gribe den. Okay, I må se min flætning. Prøv at se. Se, først der er sådan. Ja. Okay, vi skal lige prøve at spille det spil der. Ulver. Kom on. Den er bare pæn. Prøv at se den. Jeg kan ikke se den. Oh my god, vi skal æde nu. Okay, vi gør det bagefter. Okay, vi er færdige med at spise. Og det der er noget af faldet af. Vi skal have sko på. Ja, men jeg... Find en klip bare på. Bare læg nu. Okay. Vi laver lige en par 2 bagefter. Ja. Vi har ikke så meget mere tid. Hvor mener